Selvom knofedt nok er det mest effektive middel i forbindelse med rengøring, så er det dog nødvendigt at bruge rengøringsmidler, hvis resultatet ellers skal blive godt. Men husk, at du kan bruge miljørigtige rengøringsprodukter, og husk, at overdosering ikke er ensbetydende med bedre rengøring. Hoho, brug ikke så meget rengøringsmiddel. Spar lidt og gør naturen glad. Ved du ikke, at det er vigtigt at overholde doseringsanvisningen, så overdosering undgås? At man skal undgå rengørings- og vaskemidler med fosfater, EDTA, NTA og klor. Husk kun at bruge tekstilskyllemidler, hvis det er nødvendigt. Så prøver vi igen. Det var bedre, for du ikke hører naturen takker.